Jeg hedder Henrik og er uddannet diplomingeniør i produktion, også kaldet P-ingeniør fra SDU, og jeg arbejder ved Carlsberg. Jeg hedder Line. Jeg er også P-ingeniør, og jeg arbejder også her ved Carlsberg. På Carlsberg arbejder jeg som produktionsleder og har ansvaret for vores sorteringsanlæg af tomme flasker og produktionslinjen af sodavand. Jeg arbejder som projektmanager i New Product Development, hvor jeg har ansvaret for udvikling og implementering af nye produkter. Et godt eksempel på det kunne være den nye Sommersby Orchards. Det startede som en idé ved Salg og Marketing med et ønske om at have et produkt til et lidt ældre publikum. Og det, der har været særlig spændende ved den her proces, det er, at det har indeholdt både udvikling af to nye spændende sommersby-varianter, men særligt også implementeringen på den store champagneflaske, som er helt nyt for de her varianter. Som produktionsleder på Carlsberg har vi nogle daglige rutiner, som blandt andet tavlemøder, hvor vi mødes med medarbejderne om en tavle og gennemgår vores fælles mål og sikrer os, at vi overholder planen. Jeg valgte det her studie, fordi at jeg i mit sabbatår arbejdede i en produktion, hvor jeg lynhurtigt havde en helt naturlig lyst til at optimere og effektivisere. Og jeg havde en masse idéer, men var overbevist om, at der måtte være nogen, der har kategoriseret den type viden. Så jeg spurgte faktisk min daværende chef, hvor jeg skulle opsøge viden, hvis jeg ønskede at vide mere. Og han var ret klar i spyttet om, at det skulle være produktionsingeniør så. Jeg valgte at læse til P-ingeniør, da jeg gerne ville arbejde med bearbejdningen fra en rå vare til en færdig vare, og herunder de processer, der ligger, samt hele personaledelen om et fælles mål, hvor vi står for den her bearbejdning. Det gode ved min uddannelse som produktionsingeniør er det her med, at man lærer at snakke allemandssprog inden for en produktionsvirksomhed. Lige fra salg og marketing, der har et koncept til planning og processer med teknikerne med de sådan mere teknologiske processer. Det gode ved uddannelsen til P-ingeniør er, at du får en bred faglighed inden for produktion og logistik, og du får en analytisk tilgang til opgaver. Til daglig gør jeg særlig brug af faget som arbejdsmiljø, hvor vi sikrer os, at vores medarbejdere de kommer i et stykke og går hjem i et stykke. Derudover så et fag som supply chain management bruger vi til blandt andet at lave tidsplaner og styre vores processer ned på produktionslinjen. Det bedste ved mit arbejde, det er, at jeg i særdeleshed får lov til at anvende alle sider af P-ingeniøren. Den ene dag så kan man snakke koncept og strategi med marketing og salg, og den næste dag kan man få lov til at trække arbejdstøjet og stå nede på gulvet sammen med operatøren, brainstorme med teknikeren og lave alt det, man også synes er sjovt som P-ingeniør. Og jeg synes, det er vildt spændende. Og der er det med høj tempo og det med høj fart, og man skal holde tungen lige i munden, men man lærer også rigtig meget. Det, der motiverer mig som produktionsleder, det er, at du arbejder i et brandpunkt, hvor du har nogle forskellige interessenter, som blandt andet kvalitet, arbejdsmiljø og vedligehold, hvor at der pludselig kan opstå noget, og man skal arbejde sammen. Når jeg kigger ud i fremtiden, så er min ambition enten at arbejde inden for produktion og logistik, eller i den kommercielle del af forretningen. Jeg vil gerne have erfaring med at lede gennem ledere og få et strategisk sigte, hvor jeg arbejder i et større team, med et fælles mål. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at blive endnu bedre til det, jeg laver i dag, og optimere vores proces yderligere, så vi kan lancere endnu flere fede produkter. Og så kunne jeg nok også godt tænke mig at komme en tur til udlandet. Produktion er heldigvis det samme i hele verden.